Ja, det er Michael. Så står vi her igen, ligesom sidste år. Med kabelenderafslutningssæt. Nu skal vi lige have sat kameraet rigtigt. Sådan der. Ja. I sættet, der står der, at krympemuff, at der skal udsættes 240 mm på kablet. Så det vil jeg gøre. Vi starter med det lille kabel. For en gang skyld. Og så det, der viser jeg lige, jeg tjekker lige, at kameraet står rigtigt. Yes. Det skal selvfølgelig kort at sige det her. Så det starter vi med. Sådan der. Yes. Nå. Så skal vi have yderkappen. Og til det der skal vi selvfølgelig bruge 240 mm. Ja, den tager vi selvfølgelig nu. 240 mm. Vi selvfølgelig lige 240 mm i min sand her. Der sætter vi et referencepunkt. På det kabel her. Nå. Så skal vi have kappen. Det her, det har I ikke set i forsyningsoperatør. Yes. Der, og så skal vi selvfølgelig lige have. Yes. Det er den Noik NOIKL kappe. Så det skulle jeg nemt at få af. Yes. Du har sådan set den ene ende afslutning. Yes, det var sådan set den ene, vi har her. Yes.
I starten, der tager vi lige på, hvor skærmetråden er lidt tilbage. Og det gør vi selvfølgelig lige sådan, at vi skal selvfølgelig ikke knække dem over endnu. Kun lige, så vi kan komme til indenunder. Sådan der. Så fjerner vi kuldepapiret. Yes. Da. Så skal vi lige se, hvor vi har vejledningen igen. Så skal vi have et referencepunkt mere. Det føles næsten som i går, det var sommer. 40 mm, det er... her. Selvfølgelig lige et referencepunkt mere. Yes! Nå, det her det burde egentlig være censureret væk. Det er et lille trick, jeg lige laver her. Men... fordi... det er faktisk ikke så godt det her, fordi de her kabler her skal faktisk bruges til strøm. De skal bruges til noget testudstyr, jeg har. Så det her, det er faktisk ikke så godt. Men vi kan sgu ikke være perfekte alle sammen. Herude, der kan vi sådan set godt skabe bund, for der skal kabelsko på. Der henter vi lige en skruetrækker, så vi ikke står med den farlige kniv. Et øjeblik, jeg har vist glemt mit nøgleværktøj. Det føles næsten som i går, at det var sommer. Det vil gøre sig. Og det er ikke så godt. Nej, det er sej. Det her, det skal I selvfølgelig ikke prøve på.
jeg der vil være forsyningsoperatør. Det har ikke set det her. Fordi at jeg regner selvfølgelig heller ikke med, at I skal køre i døgndrift, de der kabler der. På mit højspændingstestudstyr. Men jeg regner da med, at I skal køre. Så det er vigtigt, at det bliver lavet nogenlunde perfekt. Det sidste. Ja. Nu skal vi selvfølgelig have halvleder af. Det er altid spændende det her. Jeg kan selvfølgelig godt mærke, at det bliver en lang dag, hvis jeg skal være 10 kV montør. Fordi det her, det er sgu godt nok utur. Så det er selvfølgelig 60 kV net, der interesserer mig. Af samme grund. Det er en af grundene til det her. Nu er det altså et gammelt kabel, det her. Det er jo det, der er galt. Der er sådan en eller anden speciel teknik med det her. Den er bare rolig. Det her, det er kun til laboratoriekabler, det her. Så, det var den ene.
Det var den ene. Ja, det var så. Kabelskoen med sendestikdybde. Vi kan lige så godt tage pæksisoleringen af. Fordi jeg kender kabelskoen og sendestikdybde. Den er 20 mm. Og det behøver vi ikke at mærke op med tape. Det her har I slet ikke set. Vel, er vi enige om det? Skal vi lige lave den aftale her? Det er selvfølgelig ikke set, at jeg bruger en skævebider til det her trick her. Men det gør inderne sgu også, så jeg kan dårligt nok sige, at jeg har nogle skrubler omkring det. Så, nu skulle den gerne komme. Der findes et specielt værktøj, skal jeg lige huske at sige, til det her. Ja, der gør så. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er sådan en, man klipper pæksisoleringen over med. Det her er selvfølgelig ikke forskriftmæssigt. Der burde have været en skæresnor med det kit der. Det burde vi lige have tænkt over at købe en skæresnor også. Men det går. Hvis der nu er nogen, der ser med på Skive College, så synes jeg, I skal klikke væk fra den her video her, hvis I er lærer deroppe i hvert fald. Lad os lige se, hvor han er henne. Vi mangler her.
bliver sådan set ringkottet, så kan vi sådan set skære hæksisoleringen over. Her der skal man egentlig have det der specielle værktøj, jeg lige snakkede om. Den er bygget til at lave det her trick her. Men det har jeg ikke, det værktøj. Ved du hvad vi gør? Vi henter lige en lille nedstryger. Og så ser jeg lige, hvor meget tid der er tilbage. Der er allerede gået 21 minutter. Lad os se. Så. Der. Whoop. Ja. Sådan der. Yes. Så tænker jeg egentlig, at jeg har set det. Og så tænker jeg, at jeg filmer igen, når jeg krymper det. Ah, der skete ikke noget. Havde vi nu den skæretråd, så kunne vi lave et meget pænere snit. Thank you.
Så der mangler selvfølgelig to ender mere. Det er helt sikkert. Sådan der. Det var en. Ja, der skal filmes en video mere.